Rasmus Pihl, en stor opgave venter Calcio Superiore i dag. Vi skal møde BK Rotterne, som ikke er kommet for godt fra start, men som dog har vist en tand af farlighed i et par af deres kampe. Hvad kan vi forvente os af dagens opgør? Jeg tror, vi kan forvente et Calcio-hold, som er på stikkerne i dag. Vi har spillet godt i år, det har vi. Men vi formår stadigvæk ikke at lukke helt af og lukke sækken helt. Altså, vi lukker stadig nogle dumme mål ind. Det er selvfølgelig også noget af min skyld, men jeg forventer et clean sheet i dag. Det tror jeg. Årets første. Du nævner selv nogle forsvarsmæssige problemer. Kan du pege lidt nærmere på, hvad det er, der har været problemet i vores bagerste ende? Vi er en stor trup, og det er ikke fordi, vi skifter så meget ud, men alligevel lidt. Nogle gange så er der lidt kommunikation, og det er ikke de samme, man snakker med hver gang. Der er lidt forskel, om det er Ost, du har, eller om det er Jacques, eller om det er Vince. Det er lidt forskelligt, hvem du har dernede, og man skal lige vende sig til alle spillerne. Og der har sgu været lige et par kommunikationskiks et par gange. Selvfølgelig også min fejl, ingen tvivl om det. Vi viser nogle umådeligt flotte takter i store perioder af den sidste kamp, som vi vinder 5-2. Du var på kunstgræs. I dag går vi tilbage på en mere ujævn tæppe. Hvad betyder det for vores spil? Hvordan skal vi omstille os? Nej, vi er gode på alle underlag, ingen tvivl om det, men vi er rigtig gode på kunst, fordi vi har rigtig mange gode boldspillere, vi er gode til at holde bolden på jorden, og det er nemmere på kunsten. Så der har vi en fordel i forhold til de andre, men altså, græs, det er der fodbold spilles, så vi skal sgu nok spille fin fodbold der også. Jeg tror ikke, det betyder store. En offensiv, som starter i dag, bestående af Balle, Dennis og Philip Brøndstein. Hvad siger du til den? Ja, det er jo ikke dem, der plejer at hugge kasserne allermest ind. Dennis lavede 2 i sin første kamp, så det er nok ham, vi skal sætte vores lid til, hvis kasserne skal ind. Men både Balle og Brøndstein har da også lagt en enkelt pind ind i år, mener jeg. Så målene skal nok komme, men jeg tror, det bliver Dennis. CSTV siger tusind tak. Tak lige med. Og Thomas. Og Jakob. Kom, boys. Kom så. Kom bare. Hvad skal de have? Kom nu. Kom nu. Der er masser af lyd på dig noget. Stærkt kaldt, Dennis! Godt, Dennis! Godt scoret, Ekke! Ekke! Han tænker bare, at de får Balle i plads. Det er jo derfor, han lægger mere over. Men Balle har det sgu underligt nok bedst over på højre. Okay. Hvem er på boldholder? Godt, Simon! Og ikke Busse! Og helt over. Og tag den med, Simon. Dennis, fald lidt. Og så smæk ind over. Og slå den. Sådan. Ja, det er flot. Kom igen, Philip. Meget tæt på. Ja, så. Ja, kom nu! Nej. Ja! Kom nu, Kjær! Ja, kom on! Godt billeder! To herude! Godt, Jacques! Dennis er med! Kom nu! Kom igen! Kom så. Ja. Gutter, kom nu en gang! Som Jack sagde. Der skal det, når man kommer foran. 1-0 efter 2 minutter. Bevægelse. Bare lige knæ, Mikkel. Hjælp ham nu, vi. Ej, hvor er du uheldigt, mand. Kom igen! Tak. Og hjælper ham. Godt, Victor. Lundberg med. Kom med nogle tilbud tilbage. Ind i lortet! Nej, I skal bare ind i bagud, Mads. Ja. Det er godt.
Fint arbejde, Victor. Lægger bagved. Kom. Rigtig lort der. Ej. Jabba. Vi er med tilbage. Tag med dig, Dennis. Jimmy. Op i den, Erik. Kom så. Balle. Hey, hvor er det stærkt, gutter! Tryk. Nej. Godt spillet. Esben. For satan, det var tæt på det der. Nej, der er ingen tvivl om det. Godt, Dennis! Men her der har vi i princippet. Høj, den er dejlig sød. Det er vores! Nej! Både to spidsbak på den. Godt, Mikkel! Ej, mand! Dennis bare ud. Så må han da falde snart, mand! Ja, godt, Dennis. Dennis, kig op! Se Mikkel! Mikkel! Se Mikkel! Prøv dernede! Spil den første gang, Victor! Kom igen! Ja, det er rigtigt, Dennis! Godt sparket. Stærk, Dennis! Det er svært. Ja! Sådan! Fremragende balle! Godt, Dennis! Har du fået et glas selv, Annisse? Ikke? Skal lige have et lille glas der. Ikke? Sådan, balle! Alene, Philip! Kom! Philip Engel! Med! Sådan! Kig op! Følg med! Stærk, Philip! Ind over, Philip! Ja! Kom op! Ja, videre! Nej, mand, den er stor. Kom igen, Engel! Alene! Og det er flot også, nydeligt. Nej, mand, hvordan kan vi brænde de der? Han er kæmpe stor, mand. Det er med godt spillet, Engel! Jamen, jeg vil godt, jeg har prøvet, og jeg seriøst, vi har fokus på det hver gang. Godt, drenge! Sig lige farvel, hvad vil sige til opkampen? Farvel til rotterne. Kom her, drenge! Gutter! Hvor er det fedt! Det her. God point. Hvor var det over? Kom her! Bravo! Kom så! Det var det, der var din dag! Det var det fra Calcio! Hey! En gang til! Det var det, der var din dag! Det var det fra Calcio! Hey! Vi tager kampen og spiller med det samme. Esben Anton Schultz, først og fremmest tillykke med sejren. 3-2. Det lader til, at vi begynder at samle på spændende kampe. Var der grund til, at kampen var spændende, eller hvordan ser du forløbet? Jeg synes selv, vi spiller en meget rodet kamp, hvor vi ikke leverer det, vi plejer at levere. Der er ikke nok kommunikation på banen og nok gejst på banen, og det gør lige pludselig dem farlige, fordi vi giver dem lov til at komme ind i kampen. Så jeg synes, det er vores egen skyld, at den bliver spændende, den her kamp. Antyder du, at vi undervurderer rotterne i dag? Jeg ved ikke, om vi undervurderer rotterne, men vi mangler i hvert fald noget gejst. Jeg ved ikke, om vi tror bare, at vi kan gå igennem B-rækken nu, fordi vi startede godt. Der er store chancer til vores eget hold, men så sandelig også til rotterne igennem anden halvleg. Ja. Var der nogensinde i tvivl om vi ville gå fra banen med 3 point eller 0 point? Jeg vil sige, på et tidspunkt i første halvleg, hvor de kom foran 2-1, der var jeg lidt nervøs, men efter som kampen udviklede sig, og vi fik mere og mere overtaget og havde så mange chancer i anden halvleg, så var jeg sikker på, at vi nok skulle få sejren i hus. Du havde selv en instrumental rolle i forhold til at få lidt ro på tropperne og få spillet bolden godt rundt på kanterne. Hvordan ser du din egen indsats i dag?
Jamen altså, jeg synes ikke, at jeg spillede meget bedre end resten af holdet. Det kom meget bag på mig, at jeg blev udnævnt til kampens spiller. Men det siger måske også bare noget om, at der er ingen, der leverer i dag det de kan. Og det vi ved, de kan, og det de har leveret i andre kampe. Så jeg føler nu ikke, at jeg har leveret en meget bedre indsats end alle andre. Men jeg er da meget stolt over at blive kampens spiller. CSTV siger tusind tak. Selv tak.